Hallo, alle fabulous mennesker. I forstår det ikke. Jeg lige set Paradise Hotel. Og så ser man ham der grønhandler, du ved ikke. Man tror, at det er sådan en klon af Nasser Carter eller sådan noget der, ikke? Totalt troende type, og bare begynder at brokke sig mig, mig, mig. Og så tror han Kasper, og jeg tænker bare, fuck dig, Martin, ikke? Tro Kasper, han er mega lækker, ikke? Han er lige min type. Jeg bliver sådan helt varm og vipsen i hovedet, du ved, når jeg tænker på Kasper, den der sixpack, der så ham på fjern, som var så sexet. Han kysser også en fyr. Problemet bare med Paradise generelt, det alle fyrene der er homoseksuelle, der ikke stadig ikke ved det, fordi de er så metroseksuelle. De glatter sig hår og fjerner deres hår, sådan hårskønns hår og sådan der, ikke? Men det, jeg blev mest chokeret over, det var også Martin, at generede de andre fyre, fordi de havde hår på pikken, ikke? Altså, det er da meget almindeligt, men at man fjerner det, altså. Det er jo kun aber, der har hår sådan nogle steder, ikke? Så Martin, jeg synes, det er noget lusert. Jeg kan ikke lide din trone atmosfære, hedder det nok. Og det synes jeg også eksploderet, at du er voldsdømmer og sådan noget der. Hvad er det for noget, altså? Du syg i hovedet. Hej hej.